Alle med 5 bøsser i samme retning. Ja, jeg er ligeglad med. Vi tager Frank Countdown, mand. Det har du prøvet før, hva'? Så ved du, hvad jeg er sammen med mor derhjemme, hva'? Kan du se det, Lasse? Det er de forbudte... Det er de forbudte trin, mand. Det er meget forbudte trin, der er det. Det er de forbudte trin. Så kommer jazzerne der, hva'? Nå, det er ikke i gang endnu. Nå. Og så skal jeg smide trøjen nu. Jeg smider et eller andet der. Han øver sig sammen med mor derhjemme. Ja, okay. Kom så i gang. Gå se det, Bibi, du skal Superman, gå se det. Kæft, hvor er det fedt, mand. Hvad fanden, mand? Vi vælger noget, mand. Og du slår bare op i luften og laver den der? Det er bare helvede, mand. Han er fuld gang. Han er ikke den der. Det skal altså tage på, hvad han kunne sige det der. Han har udfordret mig i noget dans. Altså, jeg tror, det var et bowling eller andet. Altså. Jeg vidste godt se det her, når jeg ikke noget sådan dans. Eller hvad fanden tror du, han laver sammen med mor derhjemme hele tiden? Nu skal der også Sådan her, nu går der ikke lige... Hvad satan sker der, mor? Der er bare lige gået militær... Der er lige gået militærtøs ind, hva'? Get your hands in the air. Nå. Altså, men folk, nu ved folk, Så bukker du lige en gang, eller noget. Altså- Og er du ikke færdig nu? Hvad fanden skete der lige der? så folk ikke tror, det er løgn, når jeg siger, at sige det her. Ej, jeg vil ikke engang først tage det. Det er sådan, det vil jeg godt have, det er en kopi af det der. Det er bare gammelligt. Og så skal I skifte. Skal I skifte? Hvad skal? Jeg er allerede færdig, mand. Nå. Hvad skal du? Kom.